Men det er bare, igen, så synes jeg bare, det er skørt, fordi altså, når vi snakker om det amerikanske sundhedsvæsen, når vi sidder i Danmark, så sidder man og tænker receptfabrikker, ikke? Og så står vi herovre, og så kan man bare mærke, at der er en massiv efterspørgsel for det, der kommer ud over recepten. Og så når vi så, hvad kan man sige, sidder og kigger lidt imod Danmark herfra, så virker det som om, at det er mere en receptfabrik i Danmark i virkeligheden. Ja, så siger man herover, at folk er ude efter penge, ikke? Men i Danmark, der bliver ikke givet en ekstra takst til praktiserende læger for at gøre noget ekstra på svær overvægt, og så gør de det ikke, vel? For så er der ikke nogen penge i det, vel? Det er jo... og så spørger vi regionerne, okay, hvad med jer? Kunne I ikke være interesseret i et ordentligt program? Så får man at vide, jamen, der er ikke nogen, der kan spare penge på det, for vi kan jo ikke tilskud til Wegovy. Og hvem der egentlig betaler for udgifterne, der følger af svær overvægt, det er sådan lidt ultimativt, at det er jo staten, men det er svært at finde sådan en stakeholder i systemet, der taber på det her, ikke? Som har brug for hjælp.